I en tid med korruption, kaos og McDonald's, hvor herskare af Santiber vokser, uhindret af de bureaukratiske mappedyr, er der kun én sidste bastion, et sidste forsvar bestående af brave og æstetiske individer, der med deres evidens og seksuelle magt formår at sætte skår i øjet på kremusens konge David Ove, den fløs. Disse noble mænd kalder sig for råbekoret. Vi er altid på jagt efter gemen og fodsoldater, så vores rekrutteringscentre er altid åbne. Værsgo, du må godt begynde. Et nøje planlagt massemord! Ja, jeg videre. Han vidste præcis, hvad han gjorde, den 23-årige koreanske studerende, og tog så god tid til at sætte kæder på yderdørene, så ingen kunne slippe ud, før han gik ud fra klasse til klasse og gik ind af USA's mest brutale forbrydelser. Det er jo tydeligt, at du ikke rigtig har nogen sans for det, du råber. Altså, der er jo ikke nogen følelse bag ved det. Det er jo ikke bare at læse op, som hver anden historie fortæller. Der skal altså et budskab ud med det. Og det synes jeg altså ikke helt, du rammer. Jamen, jeg er fuldstændig enig med Morten. Dertil så vil jeg så sige, at du mangler en hel masse teknik. Altså, når man råber, så skal det komme hernede fra mellemgulvet. Det kommer helt heroppe fra. Nærmest helt op i struben. Og hvis ikke du har den rette teknik, så kan du altså ikke udtrykke dig sådan rent følelsesmæssigt heller. Så teknikken, den skal på plads. Og derved, så kan du altså udtrykke dig bagefter. Ja, altså jeg synes jo lidt ligesom Rune, at der mangler noget teknik og sådan lidt, men altså energien, den har han da. Den har du. Ja, så jeg synes måske, du skulle overveje at begynde at gå til råbning fremover. Så kan du måske blive optaget som medlem, i hvert fald. Ja, nu ser vi lige. Ja. Det er galskab. Galskab. Dette er råbekoret! Leopold de Mogensen. Hvornår blev råbekoret dannet? Ja, det er jo faktisk ved at være flere århundreder siden jo. Et af de allerførste og nok også mest berømte medlemmer, det er den rigtig store Leonardo da Vinci nede fra det varme Italien. Jeg tror han kom ned fra Rom af, ned fra den egen der. Og han har malet det billede, der hedder Den sidste nadver af den hellige og almægtige Guds enbårne søn, Jesus Kristus, som holder det sidste møde med sine disciple, inden han skal korsfæstes. Hvis du prøver at kigge på det billede, hvad kan du så se? Mad? Er du sikker på det? Hvis du kigger til venstre for Jesus, ser det så ikke ud som om, at Maria Magdalena, den hellige Jesus moder, hun stiger på noget? Og ser det ikke også ud som om, at Judas, Peter og John, de diskuterer noget lige over det? Hvad snakker du om? Ja, altså, Vatikanet, de har jo prøvet at skjule det.
Men hvis du ligesom skraber det yderste lag maling af med neglen, eller med hvad du nu lige har for hånden der, så kan man jo se, hvordan Leonardo da Vinci, han simpelthen oprindeligt malede det billede der. Jesus, han vidste jo, at menneskeheden ikke selv kunne gennemskue falskhed og løgn, og derfor så havde han jo så brug for et kor, der ligesom kunne vejlede dem jo. Men den katolske kirke, som jo dengang virkelig var, må man sige, besnæret simpelthen af Clitorius og begravet sandheden fuldstændig. Råbekors opgave, kan man så sige, det var jo at beskytte og bevare den her hemmelighed, som for alt i verden ikke måtte slippe ud til pøbelen. Hvis du lige vil række mig oplukkeren der. Søren, Ja. jeg tror, at spørgsmålet, der er på alle folks læber her for tiden, det er, hvad er Råbekors egentlige holdning til kvinder? Jo, det er et godt spørgsmål. Altså, ud fra en biologisk synsvinkel kan vi godt se deres nødvendighed. Og hvad så med andre vinkler? Det har vi slet ikke overvejet endnu. Aha. Men vi har faktisk interviewet et af jeres tidligere medlemmer omkring det her emne med kvinder. Prøv at se med her. Jeg vil. Nå, Søren. Hvad har du så at sige til det, du lige har set? Er det sandt? Nej. Er du sikker? Ja. Søren. Er det dit endelige svar? Okay. Vi går videre. Dette er mit fristed, hvor jeg kan lade tankerne vandre ud i verden for at finde svar og hjælp til alle de stakkels sjæle derude. Her er alt, hvad jeg har brug for. Dette er stedet, hvor mennesker mødes og babyer fødes. Det er den perfekte sammenkobling af natur og kultur samlet i et.